Ey. Hvem kan? Du kan. Og resten klarer Bilka. Christian, min gode herre. Hvad kan jeg hjælpe dig med i dag? Christian, hvor skal du hen? Jamen det var alt for denne gang, drenge og piger. Jeg håber virkelig, at I ned i videoen, I kan vise det ved at smide videoen et like, og I kan dele det med en ven, så de også kan få et godt grin, og så kan I abonnere for flere videoer i fremtiden. Jeg håber, I nød den her video virkelig meget, fordi jeg har offeret en fucking cola på det her til jer. Men stor tak til Kasper for at være kameramand og medvirke i videoen, og stor tak til Ragnar. Og så skal I huske at nævne, at jeg tager til England her. 3 timer efter den her video har været uploadet, så jeg uploader ikke de næste 2 uger. Jeg holder lige lidt ferie, men når jeg vender tilbage igen, så får I masser af flere sketches og kendte vlogger fra mig. I må have en god ferie, så ses vi igen. Ja, jeg har ikke lyst til at regne på det, men klokken 4 på en eller anden dato. Ja. Hej hej!